Jeg vil så det, mand. Røv huller, mand. Mit navn det er Thomas, mand. Og jeg har kraftet mig hernede i fucking jobcenter med alle de der tumpe unger, mand. Det siger jeg bare, mand. Det kraftede mig meget nemmere at sidde i spillet, mand. Nå, men min fucking sagsbehandler, den lille luderkælling, mand. Hun siger kraftede mig, mand, at jeg skal være med i det her videolort, mand. Og ham, den fucking langhårede nar, mand. Uffe Snus, mand. Han skulle være, mand. En fucking kunde skulle han være, mand. Og han noget dope lige op i skaftet, mand. Den fucking ævkat, mand. Nå, men jeg er Thomas, mand, og jeg har kraftedet mig at sidde i spillet 30 år. Jeg er 42, mand, og kom oprindeligt fra Ørsted, mand. En eller anden fucking luderby, mand, i Jylland, mand, eller sådan noget, mand. Kraftedet mig. Nå, men så kom jeg til København og på en institution for adfærdsvanske, mand, og jeg fatter natter, mand. Nå, men ja, nu er jeg kraftedet mig her, mand. Og jeg ved ikke, jeg har godt nok fået det ikke, mand. Men det kraftedet mig, der er ikke en kæft, mand. Prøv at se, mand. Under skide kontrol, mand. Og nu er man også under kontrol under det her fucking jobcenter pis, mand. Jeg har lige ude af fucking ryge en smøg med den der narrøv til Uffe, mand. Og jeg kunne ikke altid sige, mand. Han skulle bare have en albu, mand. Tæsk til den idiot, mand. Nå, altså Ulf, mand. Kan I passe af jeres egen fucking lorteliv, mand? Ja, det er sådan en kontrolvideo, det her, mand. Det er de kraftedeme at se i 40, mand. Og Ulf.